MC Fight Night Tag Team Battle, der er det noget for dig? Helt sikkert mig. Jeg kigger lige på det, men hvornår ruller I ud? Vi kører fra den 17. til den 27. juli. Nu er du frisk på den, eller er du ikke? Ja, okay, men så skal jeg også stå før dig på plakaten med større skrifter og bling-bling guldbogstaver. Bling-bling. Die erste Ausfahrt. Mød Jakob og Jøden på Grøn Koncert. Skynd dig at købe billetter, eller vind den på grønkoncert.dk. Klokken er 22. Vejrudsigten er sponsoreret af Horsens Folkeblad. Din avis hver dag. I nat fortsat tørt og klart vejr med temperaturer ned mellem 12 og 16 grader. I morgen tørt med en del sol og temperatur op mellem 20 og 24 grader. Aber das war nicht nachvollziehbar. Das ist immer nur Wetterbericht.